Det går fucking op ad bakke. Jeg orker det ikke. Mor, jeg vil hjem. Det er værre end Ejby Havn, mand. Det er Ejby Havn gange halv mere. Fy for helvede. Hvad? Nå, men jeg har lige fortalt, hvor stejl har jeg. Nu går det ned ad bakken. Nej, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Min ben ser noget andet. Fuck, mand. Ulla bandola. Men der
plejer at gå sammen med danskerne, de kommer nu lige der. Thank you.